Hej. Kom glad. Hvor mange er I? 4. Ja, det kan vi godt prøve. Det kan vi godt prøve det. Ja. Skal vi inden, mand? Nå, du skal lige passe på hovedet her. Altså... Pyt med det. Fint nok. Hvad laver du i Kold? Jamen, jeg kunne da ikke holde mig væk. Nej. Har jeg sådan en dejlig by. Som dig, de kørte rundt i København. Nu er I jo 4, ikke? Altså, så 4 hjerner er bedre end 1. Er det ikke det, man siger? Ja, det må vi jo. Ja, det kommer jo så an på... Hvor meget man har drukket, kan man sige, men... Vi er i hvert fald i godt humør. Det må det være. Det er det eneste, jeg beder om. Når vi ørkenens sønner nu, så er det kraftigt. Var det godt? Det var suverænt. Ja, det var sindssygt, det var sjovt, mand. Ja, det var... Skal vi lige... Bum! Hej med jer. Det er jo rent disco, det her. Det er fint. Skal vi lige have en adresse? Vi skulle... Det var tavlen. Vi skal tavlen i Kolding. I skal bare ind til byen? Ja, Tavlen. Simpelthen. Ja. Og hvis vi skal en tur over grænsen, så er det okay. Så meget benzin er der ikke på, men vi kører ind til Partygaden. Men altså, det er jo sådan, at jeg har nogle spørgsmål, og hvis I svarer rigtigt, så vinder I nogle penge. Tredje gang I svarer forkert, så smider jeg ud, uanset hvor vi er. Nej! Sådan er det. Det er koldt. Sådan er det, sådan er det. Lad os lige få nogle navne på jer. Hvem har vi her på passagersædet? Jeg hedder Rico. Rico. Yes. Og Sandra. Sandra. Lillesøsteren. Lillesøsteren. Det er Ole. Det er Ole. Og Tine. Og Tine. Så er der ikke så meget at sige, at lad os komme i gang. Hvem hittede i 1999 med sangen Baby Hit Me One More Time? Britney. Ja. Spears. Fantastisk. Det er kraftedeme i orden. Er det ikke bare i orden? Jo, det er det fandme. Og det er udmærket 50 kroner i banken. I tager et til spørgsmål til 50 kroner. Så går vi op på 2 til 100. Og så kører vi 500 basser derfra. Hvad hedder den strenge lektor i filmen Det forsømte forår? Det ved jeg ikke. Han hedder Lektor Blomme. Ja. Det er da fuldstændig rigtigt. Sådan. 100 kroner. Vi tager et spørgsmål mere. I hvilken skov holdt Robin Hood til ifølge legenden? Det var Sjøvelskov. Sådan. Udmærket. Vi tager et mere til 100. Det gør vi. Ja. Hvad hedder Brødrene Olsens sang Smuk som et stjerneskud på engelsk? Fly on the wings of love. Må vi høre, hvordan den er? Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Men det er smukt. Det er jo næsten så nasal som... Det er smukt. 300 kroner, var det dejligt. Så er der 3 Så er vi 3. Ja, så er det bare dig, Ole. Du må stå og sutte din juleøl ud foran. det er Ole. Jo, det er så dejligt. Lad os prøve en til en 500 kroner. Så kan I alle sammen komme ind. Ja. Hvem blev i år 2000 generalsekretær for Red Barnet? Det gjorde... hvad hun hedder? Ja, hun hedder... Jeg skal lige sige, inden det svarer. I kan jo godt få hjælp. I kan jo enten ringe til en af jeres venner, der har noget med mørerne, eller I kan stikke hovedet ud af vinduet, måske ikke lige nu, og spørge om hjælp på gaden. Simpelthen. Var det ikke en dansker? Jo, hun hedder... Hvad fanden er det, hun hedder? Hun hedder... Det kan jeg fandme ikke huske. Jeg ved, det er en dansker. Ja. Dansk kvinde. Det er ikke Mimi. Nej, det er ikke. Mimi, ja, det er ikke... Mimi Stilling Jacobsen. Jeg siger Mimi Stilling Jacobsen. Ja, så lad os gøre det. Jo, for hun er i hele hovedet, i den halvdelen af hovedet og sådan noget. Det er vist hende. Mimi Stilling Jacobsen? Ja. Det er Mimi Jacobsen. Den er god nok! Hvor er det fantastisk! Okay, 800 kroner. Yes. Lækkert, mand. Vi skynder os at tage et til. Det gør vi. Hvilke to typer af brød bruges i en Amagermad? En hvad? Amagermad. Ja. Eurobrød og franskbrød. Ja, det er! Ching. Hvor er det I fra, så hvis ikke I herfra? Fredericia. Fredericia, okay. Lad os komme videre med et spørgsmål. Det er vigtigt, at I får nogle penge med i byen. Ja. Det er det. For satan. Det er over tider, jo. Ja, det er det. Kommer der ned? Okay. Det er sgu da. Hvem blev i 1986 ansat som manager i den engelske fodboldklub Manchester United? I 86? Ja. Det var Alex Ferguson. Ja. Er det United-fan? Ja. Jeg ved, hvem det er i hvert fald. Fodboldfan. Nå, det er jo rigtigt. Stille og roligt. Det var nemt, det var nemt, det var nemt, det var nemt, det var nemt. Det var okay. 1800 kroner. Hvem holder du med? Hvad siger du? Hvem holder du med?
Ej, jeg er i Liverpool. Ja, det er også! Ja! 500 kroner ekstra bare på at leve. Jeg er ligeglad. Sådan der, mand. 2300. Jeg er ked af det, jeg giver penge væk uden at jeg står det, men det er simpelthen så lækkert, mand. Det er hårde tider, det er hårde tider. Sådan. Vi tager et spørgsmål nu. Det gør vi. Hvad betyder Stella på latin? Stella? Er det... Ja, jeg er fuldstændig væk. Stella. Nej, jeg ved det ikke. Og det er pas. Og jeg ved ikke, hvem man skal ringe til. Fisk? Kom med ud. Jeg er blank. I er blanke på den der? Ja. Helt blank. Vil I ind og spørge på tankstationen? I må jo gerne spørge. Ja, for sat. Ja, Ja. det gør vi dog. Jeg og vores bror jo engang arbejdet. Stolte traditioner på Statoil-tanken i Kolding. Skal vi løbe ind? Ja. Hvad siger du, Stella betyder på latin? Hvad betyder Stella på latin? Det var min mor, der stod derinde. Hallo? Hallo? Tror I på Statoil-personalet? Det skal I jo gøre. Nej, okay. Hej. Ved du tilfældigvis, vi er med i en quiz, ved du tilfældigvis, hvad Stella betyder på latin? Stella. Stella? Hvad det betyder på latin? Er det ikke stjerne? Eller? Stjerne? Er det dit bud? Ja, det er mit bud. Vi prøver. Tak. Så der kommer et bud på stjerne. Og det, jeg har ikke noget bedre bud. Det har jeg heller ikke. Det er rigtigt! Vi siger tak til Statoil. Tak til. Hvem var hun? Hun var en eller Det er anden. min mor har oplevet. Ja. Det tror jeg, det er. Så en lille lyshåret en. Overkvalificeret. Sej. Ja, til. Hvad fanden er man det for? 2.800 kroner. Ikke værst. Nej. Nå, men vi kan godt nå et spørgsmål mere. Ja. Tysner. Tag det roligt. Jeg vil gerne bede om at stave til ordet kompetence. Det ved jeg. Den tager jeg sådan noget. Kompetence. K-O-M-P-E-T-E-N-C-E. Yes. Det lød utrolig rigtigt i mine ører, det der. Har vi en skole der? Sådan. Yes. Vi har alt her. Vi har alt. Ja. Yes. Hvad har vi? Kom hurtigt rundt. Specialpædagog. Sådan. Speciallærer. Elektriker. Mediegrafiker. Hvad er specialelektriker? Hvad er du? Mediegrafiker. Specialmediegrafiker. Perfekt. Men var det dejligt. Jamen, så kom vi jo op på noget lignende 3300. Sådan. Vi kan godt nå en enkelt mere. Ja. Hvem kunne ikke blive sikkerhedsgodkendt som minister i 2011? Henrik Sass Larsen. Det er fuldstændig Sådan. special. Rigtigt. Hvor er det smukt. Jamen, 3800, hvor vil I af henne? Det er fint her til højre, du. Er det her? Og nu skal vi høre godt musik. Skal I det? Med mindre der er kvildet op. Det er der jo Nej, selvfølgelig. Nej, men det var det, jeg vidste, der var. Det vidste du, der var. Det vidste jeg. Det Siger skal det der her være. til, jo. Ja, nej. Hvad siger I? Nej, Gør I? nej, Nej. det gør vi ikke i aften. I er 4, og det er et spørgsmål. Ja. I kan næsten komme op på 10.000. Ja, men det kan være dobbelt så svært som Ja, det. det kan det. Mega dobbelt så svært. Nej. Er der ingen, der er for, eller hvad? Jeg har ikke noget at skulle sagt, så jeg melder mig helt ud. Jeg kan godt mærke, Ole, du har lidt, du var lidt på bænken. Det ville være super ærgerligt, hvis man får et spørgsmål. Får vi spørgsmål bagefter, hvis vi siger nej? Kan vi så høre, hvad spørgsmålet var? Nej, men Nej, jeg for så vil jeg ærge mig. men jeg vil gerne give jer en kategori inden. Ja. Det er en politikkategori. Nej. Tak for i aften. Hvor er I kedelige, jeg forstår jeg godt. Okay, fint nok. Der er 2.000 der, Yes. 3.000 der, 8, ikke? En skat. Det er fandme godt. Ja, det er dejligt. Så håber jeg, I får en god aften inde på tavlen. Det gør vi. Så må I ind og ringe på klokken. Det er mig, der takker. Glad for at møde dig. Jamen i lige måde. Kan I hygge jer? Jamen tak i lige måde. Vi ses med hende. Det gør vi. Ja, det håber jeg en dag. Godt. Hej. Det er sådan, man kun ser i fjernsynet, var det godt. Det er sådan, at man ikke regner med, at sker herovre. Man tror, det er København. Det var en bytur, jeg gerne vil med på nu. Er du sindssygt, mand? Ja, vi skal på tavlen og høre Kings of Rock. Noget rigtig godt musik. Og så får den nok lidt ekstra gas i aften. Det tror jeg, den gør.